komme med sent i gang. Jeg kommer ikke til at sige så meget i dag. Så er på Discord.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Svensnes lap counter for sig. Jeg må lige med lidt. Ja, Swift, de snakker om, at de vil hæve priserne. Det kunne være, at de skulle lave deres lortespil først. Kæft, hvor er det åndssvagt med. Til de folk, der har kørt løbet her i dag, kommer ikke til at tælle i fusionkoppen. Det var et problem i alle klasserne med, at distancerne ikke passer. Så Peter Sten Andres går godt med. Men det er ærgerligt. Dumme Swift. Ikke så meget der. Tak fordi jeg gjorde det. Thank you.